Er du interesseret i personlig udvikling? Kunne du tænke dig at blive endnu bedre til at coache dig selv? Vil du gerne øge din gennemslagskraft og få en skarpere kommunikation? Kunne det være interessant for dig at slippe for dårlige dage, nederlag og komme ud af slingerkursen? Vil du gerne kende din egen type endnu bedre og også blive bedre til at forstå de andre menneskers profil? Synes du, at positiv psykologi er super spændende? Hos Instant Change arbejder vi med personlig udvikling for erhvervslivet. Vi har gennem en årrække specialiseret os i at kombinere online videokurser med de traditionelle fremmødekurser og individuel coaching. Online videokurserne giver dig alle værktøjerne på helt fleksible vilkår. Du kan se filmene lige præcis hvor og hvornår det passer dig, og du kan se dem lige så mange gange, du overhovedet har brug for. De traditionelle fremmødekurser bygger videre på online videokurserne. Det betyder, at når vi møder op på kursusdagen, så starter vi ikke helt fra scratch. Vi har et fælles grundlag, som vi bygger videre på, og det betyder altså, at på kursusdagen, der suser vi afsted. Den individuelle coaching handler kun om dig og din udvikling. Her fokuserer vi 100% på, hvad er det, der skal til for at skabe præcis den udvikling, som du ønsker. Her hos jer tilbyder Instant Change 3 forskellige forløb. Kommunikation i samarbejdet, bliv din egen coach og positiv psykologi på jobbet.